Hej sammen, og velkommen til vlog 1, 2, 3, 4. Det jeg skal sige i den her vlog video ting, det er, at jeg har fundet nogle lille filme med. Endelig! Og det er et kamera, som vi har haft i huset, familien, dem i mega lang tid. Men det har jeg bare ikke tænkt over, at jeg kunne bruge. Men så kom jeg i tanke om, at jeg kunne bruge det. Og det er så det, jeg prøver nu. Det kan godt være, at jeg ikke snakker så højt. Det kan godt være, at jeg skal stemme lidt, fordi Mikkel han sover. Ikke så godt. Hvis jeg vækker ham, så bliver jeg sur og nu. Men det var sådan set det. Men for at vi ligesom kan bruge den her vlog på noget bedre også end bare snak, så kan vi bruge det på slik. Fordi at jeg var hos min mor og Mokka i går. De bor rigtig tæt på Dagligbrusen. Yes. Og der er det den der for ældre mennesker. Men de har også stik og sådan noget. Så jeg tænkte, jeg kan lige så godt gå derhen, køre derhen sammen med mor og købe noget, fordi at jeg havde ikke noget, jeg havde kun tyggegummi, og det er sådan lidt, jeg vil hellere have slik, ikke også? Så det jeg har købt er, jeg har købt en lakrids, 2 lakrids, 3 lakrids, 4 lakrids, fordi der var 4 for 13 eller sådan noget. Det smager godt. Og så fik jeg sådan en her, ikke også? Og det er sådan ikke en stor pose, ikke de største man kan få, men heller ikke de mindste der. Det er sådan en mellem poser af de her med flagermuser i. For 6 kroner. Og der er 80 gram i. 80 gram flagermus for 6 kroner. Ret billigt, ikke godt. Og så købte jeg sådan en slikpind. Smager også godt. Sådan nogle hvide base farver nogle. Med sådan noget lakridspulver ind i. Kan man sige godt, det smager meget. Og sådan en her. Sådan en anden lakrids. Sådan, jeg tror det er karamel med chokolade om. Det tror jeg, fordi det synes jeg, det smager af. Det ved jeg ikke. Jeg kan huske, det smager godt i hvert fald. Så det var alt, hvad jeg havde. Husk, I kan subscribe og like og alt det der, og stille spørgsmål og udfordringer nede i kommentarerne. Og det var sådan set det. Og hvis der er nogen, der gerne vil se billeder af det der kamera, så det kan godt være, der er nogen, der vil det. Men så se hvilket kamera, der jeg bruger. Så kommer det her.